Så er det dag 2. Vi har lidt GoPro-problemer i dag, så det bliver simpelthen på telefonen. Den der lyd. Det var ikke en god lyd, eller Nej. Det lyder som sådan en pewdier. Ja. Men vi er på vej ud. Vi skal til campen i dag. Det er plan nummer 1. Og så tror jeg egentlig bare, det bliver sådan noget as we go planlægning. Se, det er sådan en pewdier. Det er sådan en pewdier. As we go planlægning. Skal lige Primark. Så kan man se mig i... Inception. Så nu tuller vi ud. Jeg skal lige sige, nu regner det i London. Det gør det ikke i år. Og det siger vores vejr, at det ikke gør. Men det kan vi så godt sige, at det gør det. Men igen, det er London, så hvad regner vi med? Jeg glemte min telefon. Har du glemt din telefon? Kan I se, hvad jeg arbejder med? Nej, den er her. Den var der! Så kan vi godt gå ud. Men, Altså bare så du ved det, så har jeg faktisk en taskepåfly med. Det er rigtigt. Det fandt vi ud af i går i lufthavnen, at Sara har en paraply liggende ned. Det har altid det standardudstyr i min taske. Så ved vi det. Først, Starbucks. Starbucks! Starbucks! Så er vi i campen. Det er vi. Vi fandt lidt ud af, at der var byggeplads et sted, hvor der ikke skulle være byggeplads. Det er rigtigt. Det var gør vi vi ikke. mit hjerte at se, at et stykke af campene er gået tabt. Det var vi ikke just glade for. Nej. Det er den fedeste hest, det der. Og den er faktisk ret vild. I skal lige se den faktisk. I kan se den, når vi drejer under hjørnet her. Prøv så her. Den er cool. Den kan det da være. Må vi indrømme. Men vi tuller rundt her, og der er... Jeg ved godt, vi sagde, at der var ret meget junkie Primark, ikke? Men det her sted... Har endnu mere her. Det er Det er simpelthen vildt. Og vi var lige forbi en food court, hvor der duftede ret godt. Billige pizza slice. Og pizza slices, det er sådan enorme pizza slices, det kostede ingenting. Og så har vi lige været inde i en butik, der hedder Cyberdog. Jeg har aldrig set noget så vildt i hele mit liv. For det første, så tror jeg lidt... filme dernede? Nej, det måtte vi ikke, så vi kunne ikke rigtig tage med derned. Men for det første, så tror jeg lidt, jeg har fået høreskade efter at have været derinde. Fordi der var ufattelig høj musik. Og så var der, altså det lignede lidt en Halloween shop fra mit synspunkt, men der er jo folk, der går med sådan noget, og det er jo fedt. Vi skal helt sikkert herind lige om lidt. Hvor skal vi hen? Camp Market. Camp Market. Der er fest. Vi har lige set det sjoveste, fordi jeg vidste ikke, der var en tiger i London. Men det er der. Det er ret dansk. Altså, der kan godt være, der er mange danskere i London, men der er faktisk mange tiger herovre. Eller ikke sådan tiger som sådan dyr. Der er rigtig mange tiger i London. Lad os lige sådan clarify her. Vi snakker om butikken Tiger. Also known as det sted, hvor man kan få... Har du set Claire's derovre? De har julefest. Hold da op. Ikke flere. Vi skal ikke bruge flere penge. Vi har ikke råd. Sara skal ikke bruge flere penge. Nej, jeg køber som en sindssyg. Sara har købt sig fat i striktrøjer, der kan ringe og synge musik. Det er rigtigt. Det vil Sara have brugt alle sine penge på. Jeg har brugt alle mine penge på verdens blødeste tæppe. Som faktisk er praktisk, fordi vi kun har én dyne på hotellet, og det var sådan lidt issue i det. Og er det praktisk, fordi så kommer man hjem, og så ligger det, og så er det bare virkelig rart at have på sofaen. Sara er blevet færdig med sin opgave. Yay! Så nu skal vi ud og have Det skal fejres. Det skal fejres. Det skal fejres. Som vi siger i Danmark. Så nu skal vi ud. Ej, hvor er det sjovt. Man kan se min rensdyrhorn hænge derovre. Der hænger de rigtig godt. Jeg har rensdyrhorn i min taske, fordi vi har tænkt, at det skal være lidt festlige, når vi skal hjem herfra den 23. Fordi vi tænker, at det er alligevel lidt nederen at stå i lufthavnen den 23.
Så vi har tænkt os at komme i Christmas jumper og rensdyrhorn og hele lortet. Simpelthen bare for at underholde dem, der arbejder i lufthavnen. Det er også pisse fedt. Det er så sjovt. Så det er planen. Men nu er planen, At det skal fejres. at vi skal ud og fejre, at Sara er færdig med sin opgave. Men vi er blevet enige om, sidst vi var i London, der drak vi Guinness. Simpelthen bare fordi vi var her. That's not gonna happen. Det er simpelthen ikke i dag, at vi skal have sådan en mørk øl. Vi finder et eller andet tøsedrik. Vi kigger på ham, der står på den anden side af baren. Hende, måske. Og siger, det skal bare være tøset. Og så ser vi, hvad vi får. Vi siger, bitch, better have my money. Nu er klokken hjem. 2:15. Ja. Og vi har fået vores øl og lidt mere. Ja. Kun en lille smule mere. Faktisk ikke meget. Men det er også irriterende, fordi herovre, hvis man skal betale med kort, Ja. så skal det fucking være 10 pund, og så bliver man jo lidt tvunget til at købe et shot, ikke? 10 pund er jo faktisk heller ikke så meget, det er 100 kroner. Altså, Stadig irriterende. jo, bevar. Så. Hvad med? Jeg glemte bare lige at gå med. Ja, okay. Og nu går vi hjem. Ja. Og vi tog lige bussen sådan 3 stop. Ja. Vi spurgte nogle meget søde politimænd, hvordan vi kom hjem, fordi vi har jo ikke noget internet herovre. Så vi spurgte nogle politimænd, hvordan kommer vi hjem? Og de fortalte os, hvad vi skulle gøre, og de var så søde. Så tak til dem. Stor tak til dem. Julie B. har fede fingre, så jeg kommer lige til at slukke for den. Men vi ved godt, hvor vi er. Det var ikke lige, hvor jeg troede, vi var. Men det viser sig så, at der faktisk er en Starbucks på hver fucking hjørne herovre. Men Fordi den der vej kom vi i hvert fald ikke fra i morges. nej, det gør vi ikke. Det gjorde vi ikke. Men point of the matter is, Ja. vi ved, hvor vi er, og vi kan komme hjem nu Ja. og gå i seng. Men vi har fundet Mac'en. Vi vil gerne på Men Mac'en. vi ved ikke helt, om den er åben. Vi vil rigtig gerne på Mac'en. Så finder vi Burger King. Mac'en eller ej, vi vil faktisk bare gerne have lidt mad. Vi vil faktisk bare gerne på Burger King. Sara er meget ivrig. Men vi slukker og lukker i dag. Yes. Og, Bye bye, love you, møs.